Man bestiller en pølsemand, en pølsevogn og noget godt musik, så er succesen hjemme på Løsning Plejecenter. Hej, først og fremmest vil jeg sige rigtig hjertelig velkommen på Løsning Plejecenter. Vi fandt nogle penge i en servicekasse, og så ville vi gøre lidt ekstra. Og så valgte vi at bestille en pølsevogn, og så er der øl og sodavand med i. Slutter vi af med kaffe og en ostemad. Mia havde bestilt pølsemanden, og heldig nok, så kunne Kjeld, der til daglig er pedel på plejehjemmet, slå tonen an sammen med sin kammerat Jon, der havde stemt gitaren. Og I har musik på i aften? Ja, vi har musik på. Okay. Skal de ud og danse? Ja, hvis de har lyst til det, så er det velkommen til at danse. Der er dansegulvet frit, så det bestemmer man helt selv. Pølsevognen, ja, det var for stor til at rulle gennem porten, så pårørende og frivillige gik i pendulfart fra pølsemand til havebord. God gammeldags popcorn, det er en rullepølse, men her er en rigtig popcorn, og det er også god gammeldags. Pølsemand Per havde en travl aften, og var i hvert fald 1.500 pølser fattigere, da han rullede hjem til Østbirk efter 3 dejlige timer. Jeg synes, det er dejligt, at der kommer så mange pårørende og personale. Så nu håber vi bare på det gode vejr. Og selvfølgelig kom solen og spillede med på en god aften. Hvad kunne I tænke jer så? En rigtig pølse eller en rød pølse? Både netværket og livskvaliteten fik et ekstra pift på plejehjemmet i Løsning, hvor beboerne og de pårørende fik smagsløgene pirret, og der var både kaffe og ostemad til dessert.